Velkommen til Agerskov Skole. Det er en dejlig skole med mange børn. Hej, jeg hedder Maja. Her ser jeg i vores klasse nu, vi er 25 børn og 3 voksne. Pia, Jette og Nita. Hej, jeg hedder Niklas. Nu er vi på vej over i vores gymnastiksal for at holde idræt, og vi laver mange sjove ting derovre. Hej, jeg hedder Patrick. Her sidder vi i vores klasse og laver mange spændende ting. Vi regner, vi tegner lidt, og vi laver lidt dans, og jeg synes, det er sjovt. Hej, jeg hedder Freja. Vi skal spise og lege frik med tæer. Og vi skal gynge i vipper. Og vi skal gynge og vippe og jeg kan ikke huske det. Jeg kan klatre i klatrestativ, og så kan vi lave en masse andre ting. Hej, jeg hedder Anna. Bliver du fortæller, om vi skal ud og se fjern eller fodbold? De store elever spiller om Toflund og Agerskov, og Agerskov vandt, hurra!
Hej, jeg hedder Stine, og nu skal I se os gå ude i trafikken. Nu går vi ud og se, hvor vi alle bor. Og der er mange biler. Jeg hedder Jonas, og vi sidder oppe i vores piratskib og vinker til Nita. Hej, jeg hedder Suna, og nu er vores fortælling fra 0. klasse slut. Moin, moin!